Hej med jer. Nu vil jeg lige demonstrere nogle af de nye ting, som er i iMovie. Der er jo forskellige redigeringsmuligheder og forskellige måder, man kan gøre tingene i iMovie. Blandt andet så kan man lave noget med lydeffekter. For eksempel hvis jeg gør sådan her, kommer der en meget mærkelig lyd. Eller hvis jeg gør sådan der. Eller... Og så kan jeg blive ved. Og så kan man lave noget, der hedder en voiceover. Og en voiceover er noget, man laver i selve iMovie, når man er færdig med at filme. Blandt andet så kan man få en stemme til at tale, som ikke er med i selve filmen. Ja, det er helt korrekt, det han siger der. Det er egentlig ikke så vigtigt, hvad han siger. Mere det her med en voiceover. Nu er der meget stille, men der kan også være meget lyd, mens jeg taler. For eksempel sådan her. Det er rigtig, rigtig dejligt. Nå. Og så kan man lave det, der hedder et billede op i hjørnet. Det vil sige, hvis man kigger derop, så kan man se, at der er et billede op i hjørnet. Lige mens vi har filmet det her, der har vi filmet sådan her med iPad'en, det vil sige vertikalt. Nu skal vi til at filme horisontalt, det vil sige, at vi gør sådan her med iPad'en. Jeg kan ikke anbefale, at man gør det samtidig med, at man filmer, men nu har vi gjort det. Det vil sige, så kan man lave en split screen, det vil sige, nu står der en herovre. Og han giver noget videre til mig. Hvad giver han videre til mig? Han giver en ballon videre til mig. Hvad skulle jeg med den her ballon? Ja, det er meget skægt. Så kan man arbejde med noget, der hedder slow motion, og det er rigtig, rigtig sjovt, hvis man for eksempel arbejder med... Med hvad? Det er dig! Nej! Hvad? Tak for nu.